om at følge en helhed, løs hinandens opgaver, for nederen. Om at følge en helhed, gennem overvejen. Jo. Og hvad bliver for del? En fjerdedel. Det gør jeg. Jo, en fjerdedel af... Vent. Og hvad passer med C? Ja, en fjerdedel, 1 af 10. Og svaret er det. Og det er jo så 40, yes. Og så er det C og F. Jakob? Nej, jeg bruger den, jeg bruger den der headset bare på den her med de 2 stik. Ja. Nej. Jeg får den gun. Ej, Jeg skal lave til. Skal finde en eller andet, fint nok. Jeg spiller... Jeg kan godt spille noget andet, ikke, Jakob? Nej, det er mikrofonen på den her. Jeg kan sende videoen til Mads. Jeg sender videoen til Mads. Han sidder og venter på den. Gør det. Han sidder og venter på den. Men jeg kan vinde 20% af 100 af. Oh my god. Nej, det gør så joke ud. Men hvad? Hvad? Hvad er det? Godt, altså 80% af... 80% af 60. Oh my god, Jakob, hør lige på det her. 0,60 gange 80, jeg har det. Okay, er du klar? 60 gange 80%. Nå, okay, Jakob, der er bare sådan en lille dreng, der er sådan... Nice. Yes, we can hear you. Så færdig. Jeg skal lige blive ved med at snakke med ham. Det er bare sådan, han har legit den her stemme. Hvad? No. Jeg hører. Det var sgu da. Han er så smadret. Er du dum? Ja. Den har fået hjertestop, Hans. Så er det så en stil. Nej, ikke gå! Luk ham. Jeg hører bare sådan... Jeg ved ikke om jeg tror Mads han ser den lige nu. Jeg kan lige også tjekke. Snik. Der var lige en dreng, der spurgte mig, om jeg spillede, eller om jeg snakkede arabisk, mand. Jeg tror, det er.
Så kan jeg reply til jeres test. Det er godt. Det var en bro. Så var jeg, det tror jeg, Men kan man? I'm not sure, man. Det var en løsning. Du ved ikke, hvor du har smagt det. Nej, men det er fordi, du tænker marineret sild, når du tænker sild. Hvis det nu er lige så lidt. Mærk. Men hvordan kunne du høre det? De nu er lavet som en fiskefilé. Det tror jeg er fejl. Okay, ham der, han er jo... What? København er bygget på sild, eller? Vi vil også kunne spise sild. Nej, selvfølgelig ikke. Det er Kajsen. Kajsen. Du har boet på Østerbro. Bro, Okay, vi ses. jeg har lige startet en din order.